Som lovet, så er her allerede anden del af den Kongerne af Premier League episode, som jeg lagde op i fredags. Igen, så beklager jeg virkelig, at det var den her måde, det blev gjort på. Det er ikke meningen. Det er helst ikke noget, jeg vil have fortsætter, så bare roligt. Jeg skal nok gøre mit bedste for, at det selvfølgelig kommer til at fungere lidt bedre fremover. Men ja, der er faktisk ikke så meget at sige. Bare husk på, som sagt, at den her video er... Altså, meningen med den her video var jo, at den skulle hænge sammen med den episode, I så i fredags. Så igen, hvis jeg kommer til at sige nogle ting i løbet af den her episode, hvor I tænker, what, det giver ikke helt mening, hvorfor siger han det der? Så er det fordi, I skal tænke på, at ja, det var meningen, at skulle hænge sammen med den før. Bare lige så I ved det, men det tænker jeg kommer til at give fin mening. Anyways, mere der kan sige end bare, nyd videoen. Videre til den næste kamp, hvor vi skal møde ingen mindre end Manchester United i Carabao Cup semifinalen. Jeg vil sige, at jeg er pænt ligeglad med Carabao Cup'en, men som sagt, når man er nået så langt, og når du møder et hold som United, så vil man selvfølgelig gerne gå ind og slå dem. Og det er altså også derfor, at vi trods alt stadigvæk stiller op med en relativt stærk holdopstilling. Og der, jeg er faktisk oppe i toppen. 3-1 samlet. Så vil det sige, det er fordi vi spiller af to kampe. Okay, vi vandt den første 3, det kan jeg faktisk godt huske. Jeg troede faktisk, det var derfor, jeg var i tvivl om, vi var i finalen tidligere, fordi jeg mente faktisk, vi havde spillet mod United, simpelthen der slået dem ud. Okay, det er simpelthen fordi, det er over to kampe, så vi vandt den første 3-1. Det vil sige, vi har jo trods alt faktisk et rimelig godt udgangspunkt, hvilket så også gør det endnu bedre nu, hvor vi så rent faktisk vælger at sætte sværdsgraden op en gang. Der har vi den altså, legendarisk. Vi prøver det af, og så igen, fantastisk tester at prøve det af på. Holdopstillingen, den har vi altså her. Med Mandy på kassen, Azpilicueta tilbage inde på højre bakken sammen med Sumar og AC inden foran. Det bliver interessant at se den duo. Emerson på venstre bakken får lov til at spille, altså så kører vi med Kanté på den defensive midtbane. Verratti er med inde på midtbanen igen sammen med Jorginho. Mount på den offensive midt. Werner har vores top foran. Og på vores bænk kan jeg så lige helt til at sige, at vi har ren reservehold. Det er Hudson og Døje, det er Nicolas og så videre. Så forhåbentlig kan vi få dem i spil også. Ja, så kører vi her. Emerson, god pace ude på kanten der. Får den ind til Kai Havertz. Vender om. Mason Mount, mine damer og herrer, får en afslutning af sted. Det er Schmeichel, der tager den. Big ups, Michael. Og således bliver der fløjtet af 45 minutter spillet. Og ja, skal vi helt ærligt, ud over den ene chance, vi lige havde, så er der faktisk ikke været noget som helst. Det har været lidt en kamp præget af, at det virker til United ikke rigtig sådan forsøger på så meget, at de har bolden, men de kommer aldrig rigtig frem. Vi står rigtig godt defensivt, og selvfølgelig klart, at jeg selv er ikke særlig interesseret i at gå op og presse alt for højt op anyways, så det er sådan lidt en kamp, der sådan lidt, jeg stiller mig tilbage og siger, United, prøv hvis I har lyst, og det virker så ikke rigtig til, at I har lyst, så det er faktisk en ret kedelig kamp, men det passer mig helt fint, altså jeg har ikke noget imod den røvsyge kamp, bare vi går videre. Jeg vil dog sige, det eneste, der mangler sådan lidt fra min side af, det er, at vi mangler godt nok noget skarphed. Sådan vi, altså, ofte så føler jeg, at jeg har noget optræk til at køre nogle kontra, lave nogle hurtige omstillinger, men det bliver aldrig rigtig helt til det store, fordi så ligger afleveringen bag spilleren, eller den er bare generelt upræcis, og det er lidt træls, men igen, det er ikke vores job at score mod i dag, så det er, hvad det er. Det, der til gengæld er vores job, det er at sørge for, at vores spillere ikke bliver alt for trætte. Derfor ryger en Tammy Abraham ind i stedet for Werner, og der ryger også... Skulle man tage Nicolas? Det er fristende. Det er rigtig fristende at smide Nicolas ind, i stedet for Jorginho. Vi gør det fandme. Er det en god chance, det der har United for Pogba? Jeg troede, den havde direkte kurs mod mål, den der. Hold nu op. Det ligner ikke, den manglede meget udefra. Den er dog alligevel et lille stykke forbi, men der får de altså lige sendt en advarsel afsted til os. 53 minutter er gået, og det var lidt ligesom jeg sagde ved halvlejen. Der er ikke sket det helt store. De havde lige det ene skud der med Pogba. That's it. Vi skal dog lave en udskiftning, og jeg tænker, den er ret simpel. Vi smider også noget døje ind i stedet for Mount. Den skulle vi have kommet først på den der. Det kunne godt blive farligt. Det er Pogba igen, der sætter en advarsel afsted. Godt taget, Mendy. Skal vi lige have en sidste mulighed her? Vi er sådan set gået over i 2 minutter. Men hvorfor? Nice dommer. Du skulle lige hype mig op med muligheden. Han var sådan, ja. Go on. Oh, guess what? Jeg fløjter kampen med. Get fucked, Kraus. Nå, okay. Tak for lort, dommer. Men prøv at høre her. Vi videre i finalen. Det er det vigtigste af alt. Og det var præcis, prøv at høre, jeg sagde det sidst i kampen mod Leicester, at jeg var på verdensklasse, vandt 4-0, kørte dem over uden problemer. Og så meanwhile, så skifter jeg over nu på legendarisk, og det der sker, det er, ja, der sker faktisk absolut ingenting. Prøv at se en kedelig kamp. Næsten ingen chancer.
min modstander har alt boldbesiddelsen. Og det er det, der nogle gange gør det sådan lidt nederen ved, at niveauforskellen på verdensklasse og længden, der er, det er sådan lidt, der må gerne lige være et lidt mere imellem, som gør det lidt sjovere. Men, oh well. Det er sådan set også ligegyldigt. Jeg tror godt, det kunne ændre sig, hvis kampen var lidt anderledes, fordi den her kamp, som sagt, bare også bare præg af, at jeg ikke havde behov for at gå op og score et mål. Så, altså, vi tager det gerne. Og vi kan se her, den anden semifinal mellem Spurs og Newcastle sluttede 3-1 samlet til Spurs. Præcis det samme, som den gjorde ved os samlet mod United. Hvilket vil sige, at vi i finalen skal møde rivalerne fra Tottenham. Og det gør det jo lidt spændende, fordi det kan godt være, det bare et spil. Jeg vil jo stadigvæk gerne forhindre Tottenham i at vinde et trofæ. Og by the way, selvfølgelig, no offense mod alle Tottenham fans derude. I ved det bare for sjov. Den næste kamp, vi står overfor, det er her mod Aston Villa. Og vi kan se tabellen. Vores nederlag til Leeds gjorde det desværre. United lige fik indhentet os med de 3 point. Så det er rigtig vigtigt, at vi får alle de point, vi kan få nu. Og det skal altså starte her mod Villa. Og prøv at høre, der er ikke så meget at komme efter. Det er mere eller mindre stærkeste holdopstilling. Med Kepa på kassen, Reece James, Silva, Hurtiger, Chilwell nede i forsvaret. Det er faktisk kun lige Reece James, der egentlig er reserve, kan man sige. Fordi vi har altså også på midtbanen Kanté, Modric, Jorginho, Ziyech, Werner har os op foran. Det er all guns blazing det her. Vi skal have 3 point mod Aston Villa. No mercy. Let's go. Det går stærkt det der. Timo Werner. En mulighed til Timo Werner, mine damer og herrer. Gør det til 1-0. Kom nu. Sikkerheden ham selv. I FIFA kun skal det lige understreges. Halvleg bliver der fløjtet til her. Og det er egentlig en relativt jævn kamp. Vi havde lige den største chance med Timo Werner, som vi så scorede på. Udover det går det sådan meget frem og tilbage, og det viser boldbesiddelsen også. Så jeg tænker, det er for tidligt nu at begynde at lave udskiftninger, for det egentlig går rimelig fint, så vi fortsætter bare. Well, 70 minutter er gået, og det er lidt det samme som ved halvlejen. Så ja, jeg vil jo hurtigt have lavet på udskiftninger nu, eller faktisk bare alle tre. Det skal dog siges. Det bliver spændende at se, om vi overhovedet får lavet udskiftningerne, fordi det er ikke sikkert, at bolden går ud at spille, fordi den har bogstaveligt talt ikke været ude at spille sådan, siden halvlejen begyndt, er jeg rimelig sikker på. Så det bliver interessant, men i hvert fald, jeg tænker, det er en god idé lige at få det gjort, fordi I kan se, at vi er på et punkt lige nu, hvor der er så mange kampe, og spillerne bare sådan konstant og trætte. Det er et meget tæt program, så lad os sørge for at beskytte vores spillere, mens vi kan. Det, jeg tænker, vi gør her, det er, at vi smider i hvert fald både Havertz og Werner ud, skifter i stedet for Pulisic og Tammy ind, og så har vi endnu en mulighed for at lave en udskiftning. Og spørgsmålet er lige fra, om man skulle smide Modric herop, og så ud med sige, nej, ved du hvad, vi gør det her i stedet for, vi sparer Modric. Nej, ved du hvad, jeg er faktisk i tvivl. Ved du hvad, jeg er fandme i tvivl. Jeg tror, vi gør det sådan her. Op med Modric på offensiv midtbanen, smider Zakaria ind i stedet for Ziyech. Ui, 2-0 bliver det lige til sidst. Hakim Ziyech i absolut døende minutter, hvilket også betyder, at vi får lavet vores udskiftninger. Let's go, og kampen bliver flyttet af. Ja, det var det, jeg lige sad og sagde. Jeg rater, at Ziyech faktisk får scoret, så bolden kommer ud af spil, så vi rent faktisk får lavet vores udskiftninger. Jeg håber, det tæller for et eller andet, sådan at spillet fungerer sådan, at bare fordi at spillerne tænker sig, at kommer ind i kampen, så tæller det, som om de har fået en kamp eller sådan noget, og så er de glade. I don't know. I hvert fald, det var sgu lidt sjovt. Men prøv at høre, boys. Vi vinder kampen. 2-0. Stensikkert. Werner og Ziyech med basserne. Jeg føler, det er altid dem, der scorer, når vi simulerer. Og så har vi også, well, det er så også vores 3 forsvarsspillere. Men jeg føler bare alligevel sådan, jeg føler aldrig nogen anden spillere scorer, når vi simulerer. Det er sådan lidt, okay, well, i det mindste scorer angriber. Det kan de ikke finde ud af i virkeligheden, så godt, vi kan finde ud af det i spillet. Vi har også deadline-dagen, som vi kan se her. Og wow, Pogba er blevet solgt til United for 103 millioner. Jesus Christ. Okay, jeg tænker bare lige, at vi simulerer rimelig hurtigt igennem det. PSG er simpelthen interesseret i at købe Jorginho. Okay, det skal siges, at jeg har fået en del transferindmodninger. Jeg har også fået, som I kan se, Mason Mount. Jeg mener, at der var en anden klub, der også var ude efter en af vores andre spillere. Jeg kan lige huske, hvem det var nu. Jeg mener, at det var Rüdiger, som Arsenal vist forhørt sig om, eller sådan noget. Og jeg har honestly bare afslået samtlige bud, fordi der er ikke rigtig nogen grund til, at jeg sælger mere ud. Jeg har ikke rigtig nogen grund til det. Jeg føler egentlig, at tingene kører rimelig godt lige nu. Jeg har en stærk trup. Rimelig god bredde over det hele. Måske man kunne hente et eller andet ind hister her, men igen, jeg har ikke rigtig noget behov for det, så vi stormer egentlig bare igennem det. Hvis der kommer et eller andet tilbud, man ikke kan sige nej til, altså, så skal vi selvfølgelig nok se på det. Ligesom Kovacic for eksempel, det var ikke noget, jeg havde behov for heller, men 90 mil, og så kan du gå ind og hente Modric i stedet for, som bare er en kæmpe opgradering.
don't mind if I do. Men vi kan se, vi stormer lidt igennem det her. Der kommer en ting her måske. Lad os se, er det spændende? Det er simpelthen Barca, der vil købe hele vores midtbane. Altså, gider godt lade være. Okay. Igen. Jeg forventer ikke, der sker det store. Jeg havde egentlig, hvis episoden havde sluttet før, at transfervinduet lukkede, så tænkte jeg, at jeg kunne spørge jer, om der var nogle idéer, I havde til hvad hedder det, hvad man kunne hente ind. Men jeg har det sådan lidt, igen, jeg tror, medmindre der var en eller anden, der var super oplagt, så har jeg ikke noget behov for det, som sagt. Igen, Real Madrid er åbenbart også interesseret i at købe hele vores hold. Det er bare Real Madrid og Barca, der er på rov, simpelthen. Igen, AC, der er absolut ingen grund til at sælge ham. Det er vores fremtidige captain. Altså, come on. En time tilbage af transfervinduet, og så tænker jeg sådan set også bare, der bliver lukket og slukket. Og det betyder også, at vi er nået til den aller sidste kamp i den her episode mod West Ham. Først og fremmest, som I kan se, legendarisk. Okay, det bliver spændende det her. Holdopstillingen er endnu mere spændende. Vi kører altså med Kepa på kassen. Azpilicueta, Silva, Rüdiger, Chukwuel, nødt i forsvaret, Kante på midtbanen, og det her, det er vildt. Ja, det her, det er bogstaveligt talt første gang, at vi ikke stiller op. Ja, okay, nu skal jeg prøve at sige, jeg er rimelig sikker på, at det er det første gang, vi ikke stiller op med hverken Kovacic eller Jorginho indtil videre i den her serie. Altså, vi har brugt dem så meget. Bare det, at Jorginho er på bænken, er, det er han sådan bogstaveligt talt næsten aldrig. Modric og Verratti i en helt ny midtbane, en meget, meget teknisk dygtig midtbane. Det bliver altså spændende, ikke mindst også, fordi vi har Ziyech liggende op foran. Det er altså sukkerbolde for days, det her. Og de to angriber, der skal forsøge at få bolden i målet med de sukkerbolde, det er altså Werner og Havertz. Så ja, helt ærligt, det her det er nok en af de kampe, jeg har været mest begejstret for at spille i hele serien så indtil videre. Så lad os bare komme i gang. Så kører vi her. Timo Werner, ja, spiller en god defensiv linje der. Det er Ziyech, der kommer igennem. Over til venstre benet, ligger den til side for Havertz. Nej! Hvordan var der ikke mål? Oh my days. Der skal simpelthen være kasse 10 ud af 10 gange der. Jeg ved godt, jeg måske ikke spiller chancen helt så stor, som jeg kan med Ziyech der. Men alligevel, den skal bare ligge der. Vi har måske en ny mulighed her nu. God damn. Jørgens Bak her til West Ham. Kommer ind over der. Godt clear væk i første omgang i hvert fald. Vi skal så også ud og lægge pres på ham. Får fat på den i første omgang. Stadigvæk West Ham med bolden. Det er farligt det der. Oh my day. Så går den simpelthen bare ikke i mål der. Thomas Suchek lige så farlig i FIFA, som han er i virkeligheden. Der er simpelthen no fucking way, at vi legit, jeg tror, vi takler bolden sådan 5 gange i løbet af hele det der opspil der. Altså, hvordan... Så får... Oh my... Det er simpelthen... Det er bare FIFA i nødskælder. Det er lækkert lavet det der. Ja, det er en god aflevering i dybden til Ziyech den her gang. Så gør vi det altså bare selv med Hakim Ziyech. Oh my god, det er bare løgn det der. Jeg føler, jeg placerer den perfekt, og så går den simpelthen forbi stolpen. Jeg har haft 2 100% chancer nu. Og vi er bagud. Sådan der, Verratti. Simpelthen så fantastisk vundet. Og vi ser Timo Werner i dybden. Det er helt det rigtige tidspunkt, han får den på. Timo, come on. Tredje store chance til os i kampen. Det... Hvad sker der? Hvordan sidder den så lige på? Se, det problem var før, der føler jeg overplaceret den, selvom jeg satte den bare sådan en lille smule ud til siden. Så nu tænker jeg, okay, nu vil jeg ikke sætte den så langt ud. Så skyder han så bare lige på i stedet for. Det er simpelthen for vildt, vi stadig er bagud. Så bliver der 40 til halvleg her. Det er simpelthen for sygt. Vi skal have noget skudtræning, eller jeg skal have noget skudtræning, fordi vi havde også den der mod Leicester. Eller var det mod, hvem var det mod? Den kamp, hvor vi tabte, det var mod Leeds, ja. Vi tabte 2-1, og jeg også har en friløber med Pulisic til sidst. Vi skaber chancerne, det er det værste af hele. Vi burde være foran, men ja, vi fortsætter. Timo Werner her. Havertz finder Timo Werner. Skal have den ind til højre benet gerne. Kommer der Timo Werner. Thank God, man. Så skruer vi på den der. Af alle vores chancer, skruer vi på den der. Vi har haft 3 bogstaveligt talt, 1 mod 1 mod keeperen. Så får vi sådan en, vi lige når at vende rundt ud. Det bliver sådan lidt spicy. Okay, spicy nok ikke ordet at bruge det, men I ved, hvad jeg mener. Ja, det er et godt mål til gengæld. Det må jeg så give. Nu kunne vi finde ud af at afslutte. Det var på tide.
Det er en god aflevering til Havertz. Finder Modric der, det er lige ved, den kommer igennem til ham. Vi har den endnu. Timo Werner. Kai Havertz. Han glider den. Timo Werner. Nej, det er så ærgerligt, det med venstre skøjten. For den fik han ikke nok kraft på, den der. Vi kan lige nå at få lavet et par udskiftninger her til sidst. Spillet 70 minutter. Vi skal selvfølgelig gå efter sejren her. Så jeg tænker, at vi smider Mount ind her. Vi smider Pulisic ind i stedet for Werner. Lidt friske ben. Og så tænker jeg, at det bliver en Zakaria i stedet for. Det bliver i stedet for... Ja, det bliver Modric. Han er mest træt. Sindssygt takling, det der Kanté. Det er lige ved, vi får den igen. Den skal vi vende, den der. Ja, tak. Pulisic her. Friske ben. Sætter Valbuena uden de helt store problemer. Hvem har vi bag os der? Kai Havertz, mine damer og herrer. Let's fucking go, man. Hvor er det vildt, det der mål. Og hvor er det bare så fortjent på samme tid. Ud til fansene. Ud at jule med dem. Ej, hvor er det smukt af Pulisic. Tager altså lige træk ud om Valbuena. Og indlægget der, den ligger bare lige hvor den skal. Det er godt nok også ikke en god afslutning af Havertz. Der er vi altså heldige, at Fabianski ikke når at komme helt på plads, og han ikke kan kaste ordentligt ned, fordi den sidder meget lige på ham. Men prøv at høre her, det vigtigste er, at vi scorer, vi kommer foran, og Moyes, han er utilfreds. Men vi er så tilfredse. Nej, hvordan bliver han sat så let der, Chilwell? God mulighed her til sidst, Kepa, hvor det er vigtigt kommet ned, det der. Jesus Christ, mand. Hold kæft, der tror jeg lige, vi skulle til at smide det hele til aller sidst. Okay, vi kører den bare rundt her, ud over sidelinjen med den. Og så bliver der for et af 2-1, så det blev dicey der til sidst. Også bare fordi, det havde været West Ham, sådan bogstaveligt talt eneste chance. Sådan, ud over den, de scorede på. Hold nu kæft, det er en hård kamp. Må jeg sige én ting? Det var fandme fedt at spille på legendarisk, fordi det var bare udfordrende på en god måde. Altså, det var, jeg kunne ikke bare løbe igennem helt forsvaret, som jeg kunne mod Leicester før, for eksempel. Det var rigtig, rigtig fint. Det krævede, at jeg skulle op mit niveau, tage det lidt mere seriøst. Du vil virkelig, virkelig skubbe mig til det yderste. Så det var virkelig, virkelig fedt. Spurs og West Ham her tog et fed kamp, virkelig spændende kamp, men så også, som sagt, fuldt fortjent, vi vinder her. Altså, vi har alle chancerne, vi kan også bare... Ja, okay, man ser så ikke, at det også afbrænder, men vi har rigtig, rigtig mange. West Ham har en enkelt afslutning, som de scorer på, og så har de sådan lidt hister her, der ikke allerede bliver helt farligt. Indskiftningen af Pulisic ender altså med at blive nærmest kampafgørende. Det andre lægger op til sejrsmålet. Virkelig, virkelig flot lagt op også. Havertz med et mål og et assist. Alt i alt, simpelthen bare en fantastisk sejr. Og med det, så var det altså det. For den her episode her, Kongerne af Premier League, virkelig, virkelig fed, spændende episode, synes jeg selv. Lidt ananas i egen juice, men jeg håber i hvert fald, at I føler det samme. Vi kan lige se stillingen her til sidst. United tabte faktisk til sidste kamp, hvilket betyder, at vi har indhentet de 3 point igen, som vi, eller ikke indhentet, men vi har fået de 3 point igen, som vi egentlig smed, da vi tabte til Leeds, hvilket er super fantastisk. Så den sejr mod West Ham var altså sindssygt vigtig. Men som sagt, så var det altså det for nu, for den her episode af Kongerne af Premier League. Som altid, så skal der lyde kæmpe stort tak til alle jer, der har set med, alle jer, der støtter sagen osv. Det er simpelthen så fantastisk, så tusind mange tak for det. Hvis I nød videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!